der, Mark Lexcore. De to her, Men hallo, det er Hardflex Core, I har slået ind på. Og der spiller vi Left 4 Dead. Og jeg er så heldig, at jeg har fundet en af mine venner til at være med. Han hedder Victor. Fuck dig, Victor, du er tank. Hey, Victor. Jeg er stor. Hvor er boomeren af? He's sexy and I know it. Fuck, hvor er han bare sexet. Det er fucking Hardflex Core. Her ja. Touch. Fucking lort. Jeg ramte inden, Victor. Lort, mand. Victor, vi boller. Jeg synes, det er herresjovt at spille det her. Victor, jeg synes, det er min forbindelse med det hele åbent. Ja. Hold kæft, hvor er jeg bare sexet, mand. Det ligner en mongol. Jump style. Yo, I'm riding you, bitch. For satan, hvad fanden laver han? Yes. Hvad, Victor? Du skulle bare gå om mit født. Jeg prøvede at trække ham derover. Men han var for fed, og han elsker chokolade. Så han havde musklerne til at undgå det jo. Ham der coach der. Bare tyk. Hey Victor, er du smoker? Det ved jeg ikke. Ja, nej, jeg er hunter. Okay, Victor, hvis du kan få en af dem til at stå stille, ikke? Nej! Ej, vent det! Ja, det går. Lol, lort. I punch that fucking shit. Hallo? Åbn døren, jeg banker på. Nå, skal du tak? Ja. Der er noget på en ny mus af det hele. Men hvad fanden? Hvad fanden er det? Hvad? Pis, man, jeg har haft den fede. Ej, så tager jeg bare alle de gode våben, mand. Shoot pig. Victor, du må godt få en økse. Hvorfor er jeg ikke nogen gun? Au. Come on, y'all. None of that. Hvad fanden? Her er jeg. Skal du slå mig, var din kælling? Go away, man. Oh fuck, en hunter, Jacob, en hunter, hjælp! Jeg prøver. Til undsætning. Tsunania. Pis. Victor, skal du ikke op og have en gun? Hvor fanden er det gun? Jeg har allerede en lille gun. Jamen, det var også det eneste, du kunne få. Smack that. Smack that fucking door. Hey, fuck dig! Victor, læg dig i sengen. Hun må ikke blive trukket over kanten, Victor. Kællingen røg ud over.
Stopper! Boomer! Hvor er de hammer? Jakob, de hammer. Jeg kan ikke se! Fuck lort. Gå nu væk! Need some help. Victor, du... Hvad fuck skal jeg gøre, mand? Jeg slapper ud, Here mand. and help me. Victor! I need some help. Damn, Alice. Lol, det var dårligt lavet. Somebody want to lend me a hand here? Ja. Altså Victor, jeg har kun én ting at fortælle dig. Hvad? Nå. Remix. Sut min dealer, jeg er en kæmpe buner. Så skal der kraftedeme sidst boom. Ha. Hånd dig igen, mand, Victor. Ja, ja. Jeg bliver for random guy med os. Her ja, fuck hvor er 6, 6, 6. Victor, jeg hopper lige op til dig, ikke? Hey Victor. Ej, pip. Vi sniger os ind på kællingen. Dø, de har bandet møgfise. Dø, dø. Nej. Ikke skyd mig, jeg er friendly. Jeg giver en kærlig knus af gram. Au. Ja, så bliver man bare slået i hovedet med et sværd. Hvad fanden er det for noget? Ja, hvad fanden skal jeg gøre, altså? Cha-cha! Fuck dig, Victor. Jeg håber, det bliver mig, der bliver tank. Så skal jeg vise dig, hvem fanden der kan styre det store her. One of those charging things! No! Victor, du må ikke miste, når du charger for mig, så bliver du slået ihjel. Reloading here! Løb, Victor. Lol, Okay. den fucking hacker skød mig igennem. Something's got me! That's not cool. Seriously. Nu tager jeg sgu en. Yeah, that's what I'm talking about. I'm all wrapped up. AFib unit. Smoke weed every day. Doom, mand. Hvad fanden er Doom, mand, altså? Those charging things! Victor. Ja. Du skal fucking bare løbe ud i siderne, så skal du spytte der, hvor de løber frem. Den gjorde ondt. Nu bliver jeg sikkert charger, og så bliver jeg fucking sexy armor noget. Fattig guy. In here. Hvad var det til, Victor? Jeg har en idé. Victor, lige så snart de åbner døren, så stormer jeg. Smoker! For bandet. Lort. I'll hold on to these pills. Hvem fanden der stopper? All must be close. The smoking thing! Watch out! Reloading here! Heads up, go! Reloading! Reloading!
Og jeg synes, vi skal sige... Victor, det var det, jeg havde tænkt mig at sige til dig. Hell yeah. Jeg er sexy, når jeg boomer. I'm sexy and I'm homeless. Girl, you got to learn to shoot. Where's my fucking child support, you homeless fuck? Reloading. You got me pregnant, gave me everything in the book, and I haven't seen a shot from your sorry ass. So what do you have Let's say for yourself. I should have worn a condom. Ay. SPD. This is football now. I should have worn a condom. I should have worn a condom. Don't have no condom. Og der er en killing. Baby, baby, baby. Many later. Sådan gør man. Ja, hjemme så. Åh, hvor syg. I want a condom. I write on them. Det er simpelthen bare partymusik, jo. I don't have no condom. Det var så lige I should have worn a condom. Pært ind på Party Rock. Ja, jeg tænker lige, what the fuck? Go away. Fucker. Ah, fuck. Ikke igen. Victor! This is some grim shit we got ourselves into. Du smoker alt for meget, kan jeg se. Du har sådan en hasting ud af munden af. Can we not shoot each Vi other? kan gå efter ham der er bagerst. Okay, Victor, du skal gå efter... Hvad fanden er det, han hedder? Nick, mener jeg. Den der killing har vi i hvert fald lige nakket. Skal jeg gemme sig? Nej, nej. Jeg er en Honda. En glad lille. I got pills. Heads up. Sådan er min Honda. Den killing der er død, tror jeg. Snart i hvert fald. Lort, mand. Fuck, hvor er det noget lort, det der, mand. Ja. Men jeg vil godt have Har du været set min en Honda. killing der, hende der Rochelle der, hun er fucking tæt på det. Ingen gider at hjælpe hende. Hvor fanden lægger hun overhovedet hen? Nå, hun ligger der. Fuck. Fuck, hvor lægger hun langt bagud, hun gør. Det er kraftedeme utroligt, Victor. De er bare lød fra hende. Ja, det er. Boomer power.
Så kommer zombierne, Victor. Prøv at se, hvad jeg har gjort. Åh, lol. Så I det? Det var explosion på høj grad, mand. Her, Victor. Stille og roligt. Stille og roligt. Stille og roligt. Nej, Er der kraftedeme til en hunter? Go we for hunt the ladies or hunt the guys? Lort, jeg havde også hende der, det er sgu da... Hvis du godt er spilleren, ikke Victor? Det er sgu hende, jeg vil kalde for Boomerens kæreste. Nej, pis. Jeg spitter og boomer, man. De boller hele tiden. Ja, så skal jeg være charger, så skal man bare ramme dem alle sammen. Nå, nu er de også snart i mål, det er også ikke så godt. La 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 la. Okay, so we gonna use some snacks and you can. That's right, having this thing on. Au. Så lige ham, Victor, men jeg tog ham lige en gang. Kun 25. 75 for Gjorde sat. det noget 75%. Det betyder, nu kommer der snart tank. Ja! Der er en tank på vej. Fucking det lort, var ikke mand. mig, pis. Det var ikke mig. Der har vi Tarzan derude i det blå. Merry Christmas, everyone. Hvad fanden sker der for, han ikke kan finde noget at bruge ham? We have a problem. Ja. Victor, tæk mig, hvis du kan. Reloading. Headshot! Hold nu lige din kæft, Maria. Altså bare fordi at du er handicappet, så er det ikke jeg er. Nå, vi skal ikke tage alle, det er bare min fatsvage lille søster. I'm a reload. Let me ride on you, let me ride on you. Let me ride on you. Let me ride. Au, for We got it. Let's go. all I really want is money in my pocket. A bloody sword in my hand and thriller in my wallet. Hvordan fanden skal jeg kunne undgå, hvad? Så ja, begge. Go, Vic! Nej, der er han der. Så nu er deres levetid sgu snart forbi. Hey, I ain't leaving. Skynd dig. Der skal du kraftigt skynde dig, Victor. Hey, get your ass up now. Come on. De er i gang med at få ham op. Hey, run, man. This is crazy shit. Lol, han har cola. Nu er jeg hunter, Jacob. Ja, jeg spætter. Så hvis du jagter ham, så sig det. Lol, hvordan det?
I just have swag, and it feels so good. Yes, man, Victor, de vandt ikke. Men det fuck, hvor de fører over os. Lol, så bliver jeg Hunter. Ooh, I know a gun store. We can stop at along the way. Okay, hvad skal vi tage Victor? I should have run a condom. Her ja, Ninja Sword. Eller er der ikke noget liv eller sådan noget shit? Jo, jeg har lige taget det. Nå, der er her. Se her. Smack you. Ha, ha, ha. Ha, ha. What is wrong with you, nigga? Let's go, let's go, let's go! Oh ja! Let's go kill some zombies. Victor, din That's fuck. what I talking about. Så der er hvad med at stå i vejen. I'm a reload. Oh my god, oh my god. From A to the B. Reloading! The smoking thing. Kung Fu fighting. Hey, we might need these. Så. That'll keep you for a bit. We're heading Okay. the way to the Victor, skal der have noget gas? Reloading. No, go away. Go away. Let's not shoot each other. Kung Fu fight. Lol, var han dum, han bare rusher. Hjælp mig, Victor! Hunter! Jeg skød bare på en tønder, hvor den bag dig. I ain't dead yet. Hey, can somebody wait up? I gotta heal. I should have run a gun, nej, jeg gider sgu ikke helbrede ham. Det er sgu hans egen. Watch out for the ones in the hazmat suits. Kom nu, Jacob. Nej, Jacob, jeg sagde, du skulle komme. Jamen, jeg har lige skaffet en pipe bomb. Myself up. Boy, point that thing my way. It's a nasty something. Victor, her der er en bombe. Excuse me. Boomer Bile here. Need some help. Hey, Cut that shit out. hey, I ain't leaving you. LOL! Victor! Au. Get up, get up. Jacob! Fuck, hvorfor er I også alle sammen sådan noobs, der ryger ned? Victor, det er sgu da bare dig, der går fra mig. Michelle, help me out. Så lad der være. Victor, jeg sagde til dig, at du ikke skulle gå fra mig. Help. You wanna lend me a hand? Jeg glæder mig til, at jeg kommer til på YouTube, mand. Det bliver nok mega sjovt at se på. Tror du ikke, Victor? Nej. For ingen fans, når vi får så mange tæsk. Ja, det er sgu da det, der er sjovt. Ikke, som jeg også har sagt, jeg er ikke den bedste spiller, jeg er heller ikke den dårligste spiller. Jeg Jo. spiller bare spillet og glemmer nogle ting. Glemmer meget. Jeg gjorde mest... Pis, jeg var ikke den, der gjorde mest skade på overlevet. Fucking unfair. Nej, lol, Victor. Det sekunder. Okay, Jeg sagde boom, boom, boom. gør mest skade. Boom, like a Ej, lol, det starter som en boom. killing.
Kan jeg ikke slå det der flashlight fra? I should have run a gun. Jeg gemmer mig bag vasketøj. Jeg glemte at vaske mit tøj. Min g-strenger behøver ikke vaske i 5 år. Oh, what the fuck? Så lad mig dog skåne. Altså. Fuck lort. Det finder jeg mig simpelthen ikke i, Victor. Det er igen ikke mig, der bliver tank. Det er fucking... Det er kun mig, der kan finde noget at være tank, ifølge mig. Doctor says my praise is full of now. Nå, Victor, hvad skal vi høre? Det ved jeg sgu ikke. Reloading here. Ja. Lol, come on, epic fail. Tasty. Der er så sexet, mand. Jeg fatter det simpelthen ikke, mand. I believe I can fly. Kom så alle jer YouTube-seere. Der er party, der er party, der er party. Oh, hell yeah. Ja. Med en rødlig fed, nakkefed nar. Oh, what the fuck? Fuck dig, killing. Du har dræbt mig, du har dræbt mig, og det er ikke fair. Hun har skudt mig i hovedet, og det er ikke sjovt. Hun er skyder, lyder, det er ikke sjovt, nej. Jeg lyder som en, der har røget
Noget af det, jeg nemlig jeg ikke må. Jeg er rigtig syg. Jeg er rigtig syg. Og jeg er lidt lille. Jeg kræfter med underligt, ja det hader at smukke. Hun er rigtig fræk, hun er lille og fed. Det er en boomer, en der springer, ja. En der springer foran dem alle. En legetøjsbil, som jeg kigger på. Det er fedt, sjovt. La. Greb ham. Nej! Han dræbte mig med en økse. En økse. Ja, en økse. Der han gik. Det er ikke sjovt at blive dræbt med et nærkampsvåben, ja. Hun er lille og grim. Jeg er allerede snart gennemført den. Så stopper vi sgu det her lort og spiller spillet seriøst. Hun er røven fuld af noget lort, som der skulle være sin fars. Fucking lort. Jeg har set på Victor, hvad han bliver. Jeg hører meget musik. Det er jo mig, den her sang passer til. Prøv lige at se, hvem jeg er, mand. Det er smukke. Så jeg ikke bare... så jeg ikke er 6, Victor. Det er i hvert fald lidt for flot til mig. Jeg ved det godt. Nej! Prøv lige at se min fedt flavor, mand. Jeg er 6. Det ser ud som om, jeg slikker dig i røven. Det er ligesom, at der sker noget, som der ikke skal. En boomer, USA 6. En dildo. Touchdown! Au! Nej! Au! Heldig. Er det med det der? Lol, that sucks. Boomer, du oser 6. Boomer, du oser 6. Ja, nu stopper det lort der. Hvor lang tid er videoen overhovedet været, tror du, Victor? Hvad siger du? Go for it, Victor! Jeg kan se en bil. Hjælp mig! Han jagter det. Dick face! Oh, help me please, guys, help me. Reloading.
Jeg er en glad lille cowboy. Ansigten drille. Arier kaster med lasso. What's that big face? Kun op, Jacob. Jesus! Oh! Har I noget mod at tage nogle venner med? Fuck dem, jeg dør. Jeg går baglæns op. Jacob, du er skide dårlig! Jamen Victor, jeg sagde ligesom jeg var brækket op med Puma, mand. Ain't got time for this. Get up. Hvor fanden kom han fra? Kan jeg ikke bevæge mig? Der er en tank! Hvordan kan de allerede få tank? Det går jo for god, Victor. Come on. Ah, fucking move. Lortet tank, man. I kill you! Jeg kigger allerede ud. Ja, det synes jeg kræfter med også. Man står også ikke på en killing. Prøv lige at se, hvor syg vi er, Victor. Det er også den der 1800 score, ikke? For satan. Jeg gider ikke spille mere. Victor? Jeg gider ikke spille mere. Victor? Nej, vi mangler et fucking kapitel. Kom så, Victor. Jeg får skide mange test, men så jeg gider ikke spille mere. Nå, okay. Nå, men så slutter vi episoden herfra, så vi ses. Jeg håber, I kan lide det. Subscribe og abonner, kan det være vel. Og så får vi se, hvis der kommer nogle gode visninger og kommentarer, så laver vi flere videoer af det her. Så vi ses. Hils ved Hardflex Core. Au.